Den er god nok. Her er alle bådene. De store slæder. Alt hvad der skal til for at drive et rigtig gangstermiljø. Her er en historie fra Hansted Havn. Kommer du og fucker med os og Hansted Havn, så er du død i vores navn. For det er Hansted Havn. Aktion kører klokken 6.45. Her er det Jes Holm, som der styrer hammeren. Gør du som Nick J, går tilbage klokken 3.45. Ikke kommer tilbage igen. Lad os andre være i stikken. Skal du ikke regne med, at vi kalder dig igen. Vi har en formand her, navn Tage Larsen. Han er lidt vild, det er lidt svært at tage ordre der. Patsy kommer hen og hører til mig. Er vi ikke snart færdige med at bakke disse fisk og siger gur vi ej, før Per Christiansen BS har kørt den sidste 9 og er det bånd.